mennesker, der fører herude på Esplohen, ikke? Han køber alt. Okay. Og et øjeblik efter, han solgte det til en anden. Okay. Han sælger og køber, helt enkelt. Det er en brak, han lever. Kan vi sige, han er ikke noget, jeg det er, siger, at du skal så mange. Det er helt væk, Kaj, nogle gange. Men den skal ikke kun... Når der ikke er fanget på, den skal jo flyve til det. Fanger du ikke det? Yes, sir. Toft, skal du bare lege med den, eller skal du op? Nej, det var lege med den. Vinden falder om en halv time. Vinden er væk-agtigt. Ej, så skal hvor jeg irriterende. Ind. Hvorfor sætter du stolene væk? Jamen, jeg henter min flyver nu. Hvorfor? Jeg skal op og flyve. Nå. Er du op med Tiger? Tiger-træner. Hvor han heldig, at vinden falder nu. Giv dig noget, Poul. Kommer en 84%. Nå, det er godt. Hvad er du heldig, at vinden bare er faldet nu? Det er simpelthen for godt. Kan du huske nogenlunde, hvor... Det er typisk det der, Kaj han lukkede mig op. Ja, det kan jeg. Så. Ja. Jeg har lige solgt mit 500 til Henrik, men han synes ikke så godt om det. Thank you.
Hvordan føles den? Meget stabil. Er det gønne? Det er altså, det er... Der er godt nok nogle omtrækninger, der er. Det er lyd, hvor der er mange omtrækninger. Jeg ved heller ikke, hvad det er for en lyd, som den giver fra sig egentlig. Hvad er det for en? Skorpion. Skorpion, ja.